I den her video vil jeg vise, hvordan man kan indlejre en GeoGebra Tube animation i Moodle. Her har jeg indlejret en animation, jeg har fundet på, eller som jeg selv har lagt op på GeoGebra Tube, og jeg har indlejret den i en beskrivelse til en sektion, men man kan i virkeligheden indlejre dem alle mulige steder. Jeg vil vise, hvordan man gør det i en webside. Det fungerer på samme måde. Ligegyldigt, hvor man gør det. Og så vil jeg også vise, hvordan man kan indlejre sådan en GeoGebra-kasse. Lommeregner, kan man vel kalde den. Så man kan regne på. GeoGebra her. Bare indlejret. Det vil jeg også vise, hvordan man gør. Ja, jeg har forberedt her, jeg har tilføjet aktiviteten webside. Den går jeg lige ind på. Og så ind i indstillinger. Og så vil jeg tilføje det her nede i indholdet. Så jeg starter lige med at gå ind på GeoGebra Tube, hvor jeg har fundet en anden animation her. Den her animation, og den vil jeg så gerne indlejre. Så hvis man går op her i toppen, så er der nogle ikoner, og det ene ikon her, det betyder, at man kan dele materiale, og det er der, vi skal ind. Og så kan man gå ind og dele bare ved hjælp af link, men man kan også få lov til at indlejre. Og så kommer der den her frem, og jeg tror egentlig godt, man kan bruge den her HTML, men nu kan jeg se, der ligger faktisk en version til Moodle, så jeg klikker på Moodle, og så får jeg noget kode her, som jeg kan bruge til at sætte ind i Moodle. Så er der nogle ting, man lige kan indstille, for eksempel, hvor stor er bletten, den skal være, hvor meget den skal fylde. Det er måske værd at tænke over, at den ikke må være for stor, så den kan ses på kursisternes skærme. Det er sådan, at jeg har i hvert fald ikke lige kunne finde ud af, hvordan man kunne lave den her facilitet ligesom med billeder, at de tilpasser sig størrelsen. Det er jeg ikke sikker på, man kan gøre med det her. Jeg har i hvert fald ikke lige kunne finde ud af det. Man kan også gå ind og sige og indstille, hvad man må kunne med appletten. Altså, skal man for eksempel vise menuen eller værktøjslinjen? Skal man tillade, at label skal flyttes rundt? Der er nogle forskellige indstillinger her, man lige kan tage stilling til. Så når man er færdig med det, så kopier til udklipsholder. Kopier altså bare alt den her kode. Og så går vi lige tilbage til vores webside. Og så indsætter jeg koden her. Jeg skal bare lige huske at trykke på vis kode, eller rediger HTML. Så går jeg lige ind der, og så indsætter jeg bare helt almindeligt. Sæt. Sådan. Og opdater. Sådan der. Og så gem og vis. Ja, så er den her. Jeg synes, det er lidt problematisk. Nu har jeg jo fået lavet den lidt for stor, fordi noget af appletten gemmer sig bag ved indstillinger og navigation. Og jeg ved, muligvis kan man få lov til, at det her ikke skal vises på den her webside. Det har jeg altså ikke lige fundet ud af, men det er muligvis noget, man kan gøre. Ellers så har jeg jo lavet den her indstilling, at kursisterne eller at brugerne kan få lov til at gøre konstruktionen her lidt mindre og zoome lidt, og så virker den så. Ja, det var at indlejre en animation fra GeoGebra Tube. Så vil jeg også vise, hvordan man kan indlejre noget fra bare GeoGebra, for eksempel GeoGebra CAS værktøjet. Ja, så lad os se på, hvordan man kan indlejre en GeoGebra applet. Altså i virkeligheden er det nok meget godt at lære kursisterne, at de selv kan gå ind her på geogebra.org og starte GeoGebra. Men
Lad os lige se, hvordan man kan indlejre en af de her. For eksempel kasseværktøjet. Så hvis jeg vil gerne have indlejret alt det her, så er det ikke sådan muligt lige umiddelbart. Så den helt lette måde at gøre det på, det er bare at kopiere adressefeltet her. Og så gå ind her, hvor jeg gerne vil have det indlejret. Og det nemmeste er, hvis jeg har noget GeoGebra Tube indlejret i forvejen. Så nu tager jeg den, jeg lige havde lavet. Og så går jeg ind i indstillingerne. Ned på siden her, og så åbner jeg igen for koderne. Og så går jeg ind og erstatter noget af alt det her med den adresse, jeg lige har kopieret. Og så må man lige se, hvor er det, den adresse starter. Det står der altid noget med SRC for source. Og så der, hvor der står HTTP, det er der, det starter, jeg skal erstatte det med. Og den her, den er ret lang. Den går helt... Ja, den går faktisk helt herned til, kan jeg se. Her er gåseøjne slut. Her er gåseøjne start og gåseøjne slut. Så det er det, jeg vil have erstattet med den adresse, jeg lige tog før. Og så lader jeg resten være og trykker opdater. Og så er den sådan set sat ind. Så kan jeg lige gemme og vise. Sådan. Så kommer den her. Og så kan man sådan set bruge den til at løse en ligning, for eksempel. Sådan der. Og så bliver den løst her. Så det kan man altså indlejre i Moodle. Men jeg synes måske ikke, det er sådan meget elegant, fordi den er lidt for bred. Og selvfølgelig kan man godt lave indstillingerne, så den bliver lidt smallere. Det sidste, jeg lige vil vise, er, hvordan man kan indlejre sådan en GeoGebra-applet, hvor man på forhånd har lavet nogle indtastninger, som kursisterne så kan ændre i. Lad os lige se et eksempel her, at lad os sige, vi vil ændre 18 til 12. Enter. Og så har vi løst ligningen med nogle nye tal. Man kunne også forestille sig, at man måske havde tegnet nogle grafer på forhånd og alt sådan noget. Men det vil jeg lige vise, hvordan man kan gøre. Så jeg går lige ind i GeoGebra, og nu er det CAS. Sådan her, og så skriver jeg et eller andet, som jeg gerne vil have skal være der fra starten. For eksempel 5 gange 1,2 opløftet i x lige med 12. Sådan. Og hvis jeg nu gør sådan der. Sådan. Ja, det her det vil jeg gerne have skal være der. Så går jeg ind her og finder share. Ja, så skal man lige tilføje en titel. Nu skriver jeg bare test, fordi det betyder ikke noget lige her. Og så kan man simpelthen, ja, man kan faktisk tilføje noget indhold her, men det synes jeg nu, når jeg har testet det, så kommer det alligevel ikke med i indlejringen. Så, men det er ellers ret smart, man kan tilføje alt muligt. Videoer og spørgsmål og alt muligt. Men det er nok bedre så at henvise til det med med en almindelig link. Men jeg trykker bare på save og close. Sådan, og så kommer jeg direkte ind på min side i GeoGebra Tube. Altså det kræver selvfølgelig, at man er oprettet i GeoGebra Tube. Og så finder man materialet, og så indlejer man det bare, som det plejer, som man plejer. Så altså op i
Share. Og så vælge indlejre. Og så skal man lige være lidt forsigtig her, fordi jeg har lagt mærke til de her tal. Man kan ikke sådan se det hele. Det er nogle ret store tal her. 100, det er faktisk 1262. Så hvis nu jeg vil have det ændret til, lad os prøve at sige 700. Sådan. 700 i bredden, og det her det er højden. Og jeg prøver at klikke noget af det her på også. Og så kopierer jeg. Ja, jeg var lige lidt for hurtig, fordi at det er Moodle, jeg gerne vil have koden skal være i, og så kopierer jeg. Sådan, og så indsætter I denne her. Lige indsæt I redigerer HTML-koder. Fjerner jeg lige det, der var. Og indsæt. Sådan. Opdater. Og gem og vis. Sådan. Kan man se, at nu er den ikke helt så bred. Og så kan man altså ændre i den her. Sådan der. Ja. Det må være nok for det.